Boys, EM 2020 er hermed officielt overstået. Og, well, det sluttede af med, at England, de tabte finalen. Og så gider jeg heller ikke at sige mere om det. For i dag skal det handle om noget helt andet, og noget, der måske er næsten lige så komisk, som at England rent faktisk tabte finalen. Well, det er min EM-prediction. Det kommer til at tale for sig selv. Lad os bare sige det sådan. Ja, jeg lavede en EM-prediction. Jeg kommer til at kigge på den nye, jeg lavede. Den seneste, jeg lavede. Hvor jeg, altså ikke den, jeg lavede helt tilbage i starten. Hvor inden EM var startet. Fordi, well, der havde jeg jo forskellige hold til at gå videre fra gruppen, som så endte med ikke engang at være gået videre fra gruppen. Så jeg valgte at gå med den, hvor jeg kigger på, jamen, hvad predictede jeg rent faktisk, da man vidste, hvordan at selve bracketen ville se ud. Så ja, jeg tænker bare, vi hopper straight ind i det. Som I kan se her, så har jeg forberedt en lille... Ja, det er ikke kønt, men det er bedre end ingenting. Ja, det er det, vi går med. Det tog mig måske 3 minutter. Det bliver ikke mere high quality end det. Vi starter ud med Belgien-Portugal-kampen, hvor jeg valgte at gå med Belgien vandt, hvilket var en korrekt prediction. Så vi er 1-1 so far, let's go! Ja, det kommer til at gå hurtigt nedad herfra, men jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg sagde til den her kamp her. Jeg ved bare, at jeg tænkte, Belgien var for gode, Portugal var lidt for... I don't know, hvor jeg havde dem, men jeg vidste ikke rigtig, hvor man havde dem helt præcis. Så ja, jeg valgte at gå med Belgien, viste også at være en korrekt prediction. Den næste, det var Italien mod Østrig, som faktisk også var en korrekt prediction. Og det var jo sjovt, fordi jeg rated jo slet ikke Italien til at starte med. Jeg tænkte, Italien, de har okay hold, de skal nok klare sig ud af gruppen, fordi de basically bare er bedre end alle andre hold i gruppen, men når de rent faktisk kommer videre og møder noget ordentlig modstand, så skal de nok blive, ja, så skal det nok vise sig at være nogle frauds. Ja, altså, efter jeg så den måde, de bare fuldstændig ødelagde den gruppe på, altså den måde, de spillede på, hvor overlægne de var, det fik mig simpelthen til at sige, ja, prøv at høre, de her italienere her, de kunne sgu godt gå hen og vinde hele lortet, så derfor kommer I til at se i min prediction, jeg rent faktisk laver her, efter jeg havde set Italiens gruppekampe, så fik man meget hurtigt indtrykket af, de er for gode Italien, der er no way, de ikke kommer til at nå langt. Så derfor valgte jeg at gå med, at de slog Østrig. Det var sgu egentlig en tæt kamp. Jeg var også bange for, at jeg endelig havde set lyset med Italien. Og så den første gang, jeg vælger at rent faktisk gå med dem og predict med dem, så ville Østrig bare slå dem ud, og det ville bare være så antiklimatisk. Men ja, Italien vandt altså efter forlænget spilletid. Jeg har ikke tænkt, at det ville blive så tæt. Men hey, det er en rigtig prediction. Vi tager det. Den næste prediction... Ja, to be honest, ikke? Jeg vil jo sidde her og være sådan lidt, ja, jeg er lidt en fraud, men på den anden side, der er ikke en eneste af jer, og jeg gider ikke engang at høre på det i kommentaren, der er ikke en eneste af jer, der prediktet, at Schweiz ville slå Frankrig ud. Don't even try. No way, at nogen af jer sagde, at Schweiz ville slå Frankrig ud. Og prøv at høre, Frankrig havde, var foran 3-1 et kvarter igen. Pogba, han har lige stået og lavet 5 dance moves på dem. Altså, de burde være mega demotiveret. Men Schweiz var bare sådan, ej jo, vi går bare lige ud og scorer 2 kasser på et kvarter mod de forsvarende verdensmestre, mod EM-finalisterne fra 2016, because that makes fucking sense. Ja, Schweiz slog dem simpelthen ud. Fair play til Schweiz, det kan vi også komme ind på senere. Vi har den næste kamp også, som var Kroatien mod Spanien, hvor jeg kan huske, at jeg sagde, at den var tæt, den her. Jeg sagde, at jeg gik med Kroatien, men altså, jeg var lidt splittet, fordi jeg synes også, at Spanien, altså, på papiret burde de slå dem, men så alligevel, altså, jeg var ikke imponeret over dem i gruppespillet, men det var jeg heller ikke rigtigt med Kroatien. Det var jo ikke mega overlænt i forhold til, at man tænker på, at de var VM-finalister for 3 år siden. Så ja, det er altså et hold, der blev ældre, og Spanien vandt den. Jeg sagde, det ville betale, det blev fandme også tæt. Igen, Spanien smider en føring, kommer i forlænget, de lader sig være med rent faktisk. Altså, Frankrig tabte jo så i forlænget, og de tabte på straffespark. Hvad hedder det? Kroatien, ja, de kunne ikke lide at lave overraskelsen, trods alt. Spanien holdt altså igennem, endte med at gå videre, og ja, igen, det var lidt en 50-50 så.
Jeg tror ikke, jeg gider at spille så meget med tid på at snakke om den kamp. Men så har vi den næste, svage Ukraine. Og jeg fik shit for at lave den her prediction. Så alle jer, der gav mig shit, ayo, get fucked. Jeg siger det bare. Jeg ved, okay, det var ikke kønt. Det var forlænget spilletid. Det var et lidt random mål lige til sidst. I forlænget spilletid, som endte med at sende Ukraine videre. Men, I mean, jeg havde jo en bedus til Ukraine. Det havde jeg allerede inden turneringen overhovedet gik i gang. Fordi endte med at gå i kvartfinalen. That's pretty good. That's pretty good. Så ja, I'll take it. Så indtil videre, det vil sige, at jeg er 3 ud af 5. Ja, 60% korrekt. Det er måske ikke det. Nej, det er faktisk ikke så godt. Well, man kan så sige, at den falder jo så også her, fordi nu har jeg så lige pludselig kun 3 ud af 6 rigtige. Fordi jeg valgte at gå med, at Tyskland ville slå England ud. Og hey, England overraskede mig. Jeg troede bare, jeg var så imponeret over Tyskland i gruppen. Jeg synes virkelig, de gjorde det godt mod Frankrig. De ødelagde Portugal. Og så var de bare ikke rigtig farlige mod England. Jeg synes, jeg var meget skuffet. England udspillede dem simpelthen. De var bedre end England. Også bare fordi vi så England i gruppen. I mean, 2-1-0 sejre og 0-0 mod Skotland. Det var ikke ligefrem noget, man kunne råbe hurra for. Men de viste sig altså fra deres bedste side mod Tyskland. Man kan sige, og igen, man skal ikke sidde og sige hvis og hvis, fordi det kan du sige til hver eneste kamp. Men den friløber Müller har, den skal jo bare i kassen, og så ved vi aldrig, hvordan det var gået. Men igen, fuldt fortjent England vinder den der, den havde jeg aldrig nogensinde set komme. Og noget, jeg heller aldrig havde set komme, det er den næste, hvor jeg valgte at gå med, at Holland ville slå Tjekkiet. Jeg synes, Tjekkiet, okay, de havde gjort det okay i gruppen, men så heller ikke bedre. Holland har spillet rigtig, rigtig godt. 3 ud af 3 sejre. Dumfries var vild. Ja, det var han så ikke mod Tjekkiet. En anden, der så gengæld var rigtig god i den kamp, det var Patrick Schick. Som altid, altså manden, prøv at høre, den turnering han har haft, vi er nødt til at give ham respekt. Altså han er insane. Hvem havde regnet med, at han ville score 5 mål? Han blev så ikke topscorer på grund af Ronaldo selvfølgelig, men alligevel delt topscorer. Den gad jeg godt have set, hvor meget den har givet på odds i hvert fald inden. Det, ja, den tror jeg, de færreste havde predicted. Så ja, og jeg tror også, det var de færreste, der havde predicted, at Tjekkiet rent faktisk ville slå Holland ud. I mean, men fair fucking play til Tjekkiet. Det kan vi selvfølgelig også komme ind på lidt senere. Vi har altså den sidste kamp her, som er Wales mod Danmark, hvor jeg sagde, at Danmark ville vinde sikkert. Der var ikke noget at komme efter. Jeg kaldte den der på podcasten. Jeg sagde, at vi sikkert ville vinde. Jeg kan ikke huske, om jeg sagde 4 eller 4-0, men jeg sagde, det er sådan en kamp, vi skal slå Wales rimelig stort. Det gjorde vi også. Så ja, det vil i hvert fald sige, efter de første 8 kampe, så har jeg indtil videre, jeg har Belgien, jeg har Italien, jeg har Ukraine, jeg har Danmark. Det er 4 ud af 8. Men det skal så også lige sige, prøv at høre, dem jeg havde forkert, det var Frankrig. Hvem havde den forkert? Okay, jeg havde Kroatien forkert, den kan jeg godt tage på mig. Jeg havde Tyskland forkert, jeg havde Holland forkert. Jeg tror, de fleste havde fået dem forkerte. Men hey, jeg synes, jeg hægter mig altså lige op af Ukraine. Jeg lavede kortet. Just saying. Okay, det er ikke så imponerende. I know. Anyways, vi hopper videre til kvartfinalerne, hvor vi altså har igen endnu en rigtig prediction. Selvfølgelig. Jeg sagde, at Italien ville slå Belgien ud. Det gjorde de. Let's go. Jeg kortede også på podcasten. Jeg tror simpelthen på, jeg troede på, at Belgien ikke ville låne engang kvartfinalen. Det gjorde de heller ikke. Italien i en yderst interessant kamp, yderst spændende kamp, virkelig, virkelig høj intensitet. Belgien og Lukaku, der nok godt kunne have scoret lidt mere end et enkelt mål. Men sådan er det. Italien går videre. Jeg havde den predicted rigtigt. Easy. Og nu bliver jeg det er jo så problemet. Jeg har simpelthen begge hold forkert i den næste kvartfinale. Frankrig, Kroatien. Okay. Det er lidt et L, not gonna lie. Altså man kan sige, jeg tror, hvis jeg skulle have breaket mellem Schweiz og Spanien, så havde jeg sagt Spanien som klare favoritter. De skulle så bruge straffesparkskonkurrence for at slå Schweiz ud, og Jan Sommer er i øvrigt sindssyg. Den mand er vanvittig. Så ja, desværre kæmpe L, jeg tager der. Der er ikke så meget at gøre ved det. Den næste her, jeg har jo så sagt, det ville være Ukraine og Tyskland i kvartfinalen. Det blev så i stedet for Ukraine og England. Og jeg vil sige, hvis jeg skulle have predicted det efter ligesom at have set, altså jeg predicted jo så også, at Tyskland ville slå Ukraine ud. Hvis jeg vidste, det var England, der havde gået videre, så havde jeg obviously også taget England til at smadre Ukraine. Altså sådan uden tvivl, altså det havde nok været en af dem, jeg havde været mindst i tvivl, om at skulle predict. Så ja, no problem whatsoever. Og så har vi altså til sidst Holland mod Danmark, hvor jeg sagde, at Danmark ville gå videre, hvis vi havde mødt Holland.
Vi mødte så Tjekkiet, men det er lige meget, for vi gik videre alligevel. Let's go. Så jeg har, man kan sige, i kvartfinalen har jeg 2 ud af 4 rigtige til at gå videre. Og problemet er jo så, at i den ene af kampene, der har jeg ikke engang predicted nogen af holdene, der var i den ene kvartfinale, og i den anden, der har jeg kun predicted et af holdene, og det var så dem, der røg ud før anyway. Så ja, som I kan se, så går det her fantastisk. Men hey, Danmark til at gå videre mod Tjekkiet. Jeg har ikke set dem komme, at vi vil møde Tjekkiet. De gav os kom til streng. De havde en virkelig god turnering, Tjekkiet. Siger jeg Tjekkiet eller Tjekkiet? Hvis jeg kommer til at sige Tjekkiet, så mener jeg selvfølgelig Tjekkiet. I'm sorry, men ja, Tjekkiet har haft en fantastisk slutrunde. Den kan de uden tvivl være pissehammerne stolte af. Og så har vi altså det jeg så havde kortet til at være Italien mod Frankrig i semifinalen, som jo så endte med i stedet for at være Italien mod Spanien. Og jeg kan sige ligegyldigt uafhængigt af, hvem Italien havde mødt i den semifinal, så havde jeg sagt, at de ville gå videre. I mean, det at de møder Frankrig, det har jeg sagt, at de mødte Frankrig, og ville slå dem ud. Det viser også, at jeg nok også havde kortet dem til at slå Spanien. Så ja, Spanien, der gik helt med i semifinalen, det havde jeg aldrig nogensinde tænkt ville ske. Altså, jeg var jo også sjov, fordi Italien og Spanien generelt var de to hold, jeg var mest ud efter i min sådan allerførste prediction. Så endelig bare med at møde hinanden i en semifinal igen i straffesparkskonkurrence. Så er Jorginho, der er vanvittig. What a penalty. Så ja, ligegyldigt hvad, så tager jeg den altså. Jeg ved godt, jeg var sent til at joine Italien Hype Train, men jeg hoppede på det in the end, og derfor breakede jeg mig også til at gå hele vejen til finalen, hvilket jeg fik fuldstændig ret i. Og så har vi den anden semifinal, havde jeg jo så sagt Danmark-Tyskland, som i stedet endte med at være Danmark-England. Jeg vil sige, jeg har sådan set 2 ud af 4 semifinalister rigtigt. Det synes jeg egentlig kan noget. Og de to andre, jeg så predicted, ja, de kom ikke engang videre fra. De kom ikke engang videre fra åndedelsfinalerne, for fuck's sake. Okay, men jeg kan så meget roligt sige, at om vi havde mødt Tyskland, England, Ukraine, fucking Frankrig, Belgien, jeg er ligeglad, hvem vi havde mødt. Jeg havde sagt, at vi ville gå videre mod det hold ligegyldigt hvad, for jeg havde Danmark til at gå hele vejen. Like, no questions asked. Og det endte jo så med, at jeg ville, ifølge mig, have en finale, der hed Italien-Danmark. I mean, let's be honest. Det er fandme ikke, altså, dårligt kaldt i forhold til, at hvis man kigger på helt tilbage i åndedagsfinalen, med dem, man kunne vælge imellem, at jeg valgte at gå med Danmark og Italien. I mean, jeg ved godt, du kan sige, okay, Italien var så også tæt på at ryge ud, det var en straffesparkskonkurrence. Så, altså, det kan man jo lige så godt sige, hvis jeg vælger at sige, at jeg var tæt på, at Danmark gik videre, så kan jeg lige så godt sige, at du var tæt på, at Italien ikke gik videre. Altså, jeg ved godt, det fungerer sådan, men alligevel, Danmark tager England til forlænget spilletid, hvor vi så taber på, jeg gider ikke engang bruge min tid og energi på det, men I kender min holdning til det. Det er bare, jeg vil sidde og sige fuck Sterling, men så alligevel så er der alle de der problemer lige nu med, at basically alle sorte spillere på det engelske landshold bliver ramt af racistiske, hadfulde beskeder, og ja, det har jeg det bare sådan lidt, selvom det at sige fuck Sterling ikke er racistisk overhovedet, så synes jeg bare lige ud af respekt, at sådan noget, altså det er bare forkert lige nu. Og generelt til alle dem, jeg er selvfølgelig 100% sikker på, at der ikke er nogen af jer, der sidder og ser med her, der har sendt. Hvis I har, så vil I venligst fuck langt væk fra min kanal. Gider overhovedet ikke at have jer her. Men selvfølgelig, ja, altså det kunne man lave en hel video på selv, for det er bare et kæmpe stort problem i fodbold, at det her med racisme. Desværre, og det er bare så, det bliver bare tydeliggjort igen efter finalen. Så ja, what can you do? Ikke meget, desværre, som individ, andet end at selvfølgelig, hvis I ser det, rapporterer det, hvis I har en eller anden bekendt, en ven, whatever, I ser dem lave et eller andet. I mean, basically bare gå hen og fortælle dem, din kæmpe taber, og de burde tage sig sammen. Please, tak. Ja, okay, det blev så lige til en helt anden morals fortælling, men ja, jeg synes faktisk lige, det var vigtigt at få sat nogle ord på, så ja, selvfølgelig stor respekt til alle engelske spillere, men specielt også dem nu her, der lige har oplevet det her, specielt Saka. Kæft, jeg har ondt af den mand. Så ja, jeg håber ikke at se, at det tager for hårdt på nogen af dem overhovedet. Anyways, det skulle desværre ikke være Danmark, der kom i EM-finalen. Det var i stedet for England, som jeg jo så havde predicted til at ryge i finalen, for fuck's sake. Men ja,
Det kunne have været spicy, hvis jeg lige havde gået med Italien til at gå hele vejen. Det havde jeg faktisk rated. Fordi så havde min prediction egentlig ikke set helt latterlig ud. Men altså, jeg går ikke med Danmark hele vejen til finalen, for så at sige, vi taber finalen. I mean, come on, that ain't gonna happen. Jeg valgte at gå med Danmark som vinder. It is what it is. Jeg har allerede lavet min video omkring det, hvor jeg forklarer det, men ja, altså prøv at høre, det danske landshold, fantastisk, kæmpe stor respekt, lige fuldstændig ligegyldigt hvad, så der er ikke så meget at komme efter der, men Italien endte altså med at gå hele vejen. Italien, retmæssige vinder, 100%, klart efter min mening, et af de, hvis ikke det mest spændende hold, og altså, hvad kan man sige, flottest spillende, kan man sige det, det ved jeg ikke, men I ved hvad jeg mener, altså det er simpelthen bare dem der har leveret det absolut mest spændende og underholdende fodbold, lige bortset fra da Immobile vælger, og ja, alt det der de lavede mod Belgien, det kan de simpelthen fuck så langt af med, men at de slår England i finalen, det er fantastisk, så ja, skud Italien, virkelig virkelig flot klaret, det må jeg give dem, jeg havde overhovedet ikke set det komme. Hvilket egentlig lige minder mig om, hvad gik jeg egentlig med i min allerførste originale prediction, før turneringen overhovedet startede? Der er så meget forkert allerede ved den her lille frame her, men at jeg simpelthen har Ukraine til at slå Italien ud. Oh my days. Ved I hvad, jeg tror faktisk bare, vi ender den på det. Jeg skal tydeligvis lukke røven, når det kommer til fodbold, for jeg aner ikke en skid. Anyways, boys, det var altså det for den her video her. Jeg synes, det var sjovt at gå tilbage og kigge på mine predictions, fordi... det er komisk. Det er simpelthen bare komisk. Så ja, jeg håber, jeg nytter at se med. Jeg håber, jeg nytter at se videoen her lidt noget. Ja, jeg synes bare, det er sjovt. Jeg tænkte, fuck it, det skal jo gøres. Jeg skal lige sidde og grine lidt af mig selv, fordi ja, det var tydeligvis ikke det bedste. Mere der så kan sige end tusind mange gange tak, fordi... Hvis jeg har nyt den her video, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.